Sådan. 4-2. Og vi kan skabe. Ej, det var også svært ind. 6-3. Ja, kom nu. Så er det dig mod dem. Ja, han kan godt. 6-3. 6-4. Godt sparket, mand. Ja. 10-4. Så mangler du bare et mere, så er du vundet. Det plejer, mand. 10-4, mand. Skal vi fortsætte lidt? Hvor er du god nu, hvor du er. Godt mål! Jeg filmer det. Så du kan se det senere. 12-5, ja. Øj. Godt forsvar. Det, vi spiller bare videre. Ja, vi, de ved det ikke. Og frispark. Ja, så kom. Så lægger du bare her. Sparker du på mål. Det, 14-4 eller sådan noget. Godt taget mål, mand. 15-4. Hey. Thomas,
Jeg tager lige en sjov drik, så kommer jeg.